Peter Pedal på stranden. Peter er en sød lille abe, som altid er meget nysgerrig. Han bor sammen med sin ven, manden med den gule hat. Og en dag havde manden en overraskelse til Peter. De skulle en tur på stranden. De fandt et godt sted i klitterne, og der var endnu en overraskelse. Peter fik øje på sin ven, Bitten. "Se, Bitten," sagde hendes bedstemor. "Det er jo Peter Pedal." Men Bitten smilede slet ikke. Hun havde aldrig været ved havet før, og hun var bange. "Jeg ved, du er god til at svømme," sagde manden med den gule hat. "Det bliver sjovt, når du først er ude i vandet." Bitten tog mod til sig og gik ned til vandkanten med sin bedstemor. Peter hjalp med at brede strandtæppet ud og sætte madkurven ind i skyggen. Men de skulle ikke spise endnu. De skulle lege. I løbet af et øjeblik havde Peter fundet bolden frem og var begyndt at spille med den og grave i sandet. Og han havde fundet en ny ven, en krabbe. Små aber er gået til at finde nye venner. Indimellem kiggede han op på livredderne, som sad i en speciel stol i et højt tårn. Og nogle gange piftede han i sin fløjte. Af og til så han i sin kikkert. Peter blev nysgerrig. "Det må være spændende at være livredder," tænkte han. Mon også han kunne blive livredder? Lidt efter holdt livredderen en pause. Og det her var Peters chance. Peter kravlede op og satte sig på stolen i det høje tårn. Han følte sig akkurat som en livredder. Han tog kikkerten frem og kiggede ud over stranden. Åh, der var meget at se på. Han så flyvende måger, og han så Bitten nede på stranden. Hun havde stadig ikke været i vandet. Så fik livredderen øje på Peter. "Hov du der," råbte han. "Det der, det er ikke et sted for små aber." Peter syntes, det var et fint sted for små aber. Men han ville ikke lave ballade, så han kravlede hurtigt ned igen. Peter gik tilbage til deres plads på stranden. Han var blevet sulten. "Der er nok ingen, der vil savne en lille kiks," tænkte han. Han tog en ud af kurven og lagde den på en serviet. Hvis han nu også kunne finde en lille bid ost. Åh nej! Hvor blev kiksen nu af? Nå, så måtte han tage en ny. Peter fandt en kiks til og vendte sig om. Men nu var osten væk. Hvem var det, der stjal hans mad? Han lagde sig på lur bag madkurven. Denne gang fik Peter øje på madtyven. Det var en måge, og den var stadig sulten. Peter tog en ny kiks frem, og mågen spiste den direkte af hans hånd. Det var sjovt at fodre måge. Peter fik øje på flere måger nede i vandkanten, og Bitten var der også. Peter blev nysgerrig. Mon ikke de andre måger også var sultne? Jo, det var de. Inden længe var Peter og Bitten omringet af en hel flok måger, og de kunne slet ikke følge med, så hurtigt tog mågerne med. Heldigvis hjalp Bitten til. De tog kiks og kager fra kurven og brødet fra maderne. Fuglene var stadig sultne, men da Peter vendte sig for at tage mere mad, var kurven væk. De havde haft det så sjovt, at de slet ikke havde lagt mærke til, at tidevandet var vendt, og vandet var meget højere op på stranden nu, end det var før. De havde ikke opdaget, at madkurven var stået til søs. Peter var ked af det, for det var slet ikke hans mening. Bare han kunne få den kurv ind igen, men hvordan? Peter tænkte og tænkte. Så kom han i tanke om livredderen. Peter var ikke nogen livredder, men han vidste lige, hvordan han skulle få fat i madkurven igen. Hurtigt greb han livredderens flydebræt og bar det ud i vandet. Peter hoppede op på det og gav sig til at padle. Han padlede længere ud, og lidt længere, og så lidt længere, indtil han kunne få fat i madkurven. "Hurra!" råbte Bitten. Og da Peter var på vej ind med kurven på brættet, kom Bitten pludselig svømmende. Alle var glade, da Peter var kommet i land. Livredderen havde set det hele fra sit høje tårn. "Ja, det var noget af en redningsaktion, det der," sagde han. Peter var stolt. Manden med den gule hat samlede madkurven op. "Er det her vores kurv, Peter?" spurgte han. "Stakkels Peter. Alt det besvær, og så var madkurven tom. Der var ikke mere mad til deres frokost, og det var alt sammen hans skyld." Men så sagde Bittens bedstemor,
vil I ikke spise frokost sammen med os? Vi har masser af mad. Og se, nu har vi også noget at fejre. Takket være dig, Peter. Ja, de havde noget at fejre. Bitten pjaskede rundt i vandet, og hun var slet ikke bange mere. Hun havde det sjovt, og bagefter gik de alle sammen ud og badede, og til sidst var det langt om længe spisetid. Frokosten bestod af lækre mader og chips og bananer og kager og vandmelon. Der var masser af mad, der var rigeligt til alle, og endda lidt til overs til en ekstra gæst, en måge.